Vi skal have klippet negle. Vi skal have klippet negle. Jeg har klippet negle for dig. Hvad? Ja, nu har jeg vist fået klippet negle. Jeg kan godt lide at have kameraet lidt tættere på. Sådan der. Så kan jeg bedre se, om jeg kunne mærke, at der var en af jer, jeg ikke havde klippet negle på. Det kan godt være, jeg har på de fleste af jer. Det er de blå. Ja, det er blå, drenge. Ikke hva'? Carlas. Blå dreng. Må jeg prøve dig, Brun? Ja, må jeg prøve dig, Brun? Jeg tror bare, at det var en enkelt af valgene, jeg ikke havde fået klippet. Ikke hva'? Ja, hvad er det, mor har med en til jer? Mor havde haft den her med en bold med en. Ja, har I set den? Jeg kan også sige, lige sådan begyndte at interessere sig lidt for legetøjene. Der var ikke mere. Hvem var det så? Var det dig, Trot? Var det med dig? Ja, mor har helt sprunget over dig sidste gang. Det kan jeg mærke, så du ikke har så langt mig. Nej, det var også fejl. Du har nemlig lige fast i mors bukser før. Og så tænkte mor, så kan vi lige videofilme dem. Se, det var kun én pose, jeg ikke havde klippet. Ja, så skal jeg ikke klippe de andre. Må jeg mærke hernede? Vent lidt. Nej, de er klippet. Ja, de er klippet. Det var sort. Det var sort. Ja. Laver du brun? Hvad? Og brun dreng. Og brun dreng, han har sådan en hvid plet her og en hvid plet her. Og så har han også noget hvid hernede under og på poterne, ikke også? Jo. Og vi skal lige se dig i sort her igen. De vil gerne kigge. En lille bitte hvid plet oveni. Og ikke sådan så meget synligt foran. Hvid på bagpoterne. Blå, han er lige gået. Orange, kan du vågne op? Orange har lidt hvid på forpoterne. Måske lidt hvid. Undskyld, orange. Okay, du sov. Du får lov at sove videre. Sådan der. Og måske lidt hvid nede på brystet, men ikke noget, man kan se. Ej, I kan da godt lige vågne lidt op nu, og de gerne vil kigge på jer. Det er det lyserøde pige. Ikke? Ja. Lyserøde pige. Har du overhovedet noget hvidt? Nej, det har jeg ikke. Men, og rød. Rød pige med prikker på. Vil I også se mig? Må vi lige se igen, Blå her? Om du har hovedet hedder? Jo, Blå, han har også noget hvidt. Han har noget hvidt nede i stedet, ikke også? Nu kigger du ind i kameraet. Det er vigtigt, at I kigger ind i kameraet, så de kan se jer. Ikke? Nå, prøv at høre. Nu prøver jeg lige at håndholde kameraet, men så skal I ikke falde i søvn. Kan vi ikke prøve at blive enige om det? Så jeg siger sådan nogle hurtige lyde, som jeg håber, de gør, at de kommer lidt i gang og bevæger sig. Vågner I ikke op? Hva? I var altså lige lidt vågne, synes jeg. Så tænker jeg, lige kunne filme jer lidt. De er ret store i forhold til deres alder. Og det betyder, at mor Carla er rigtig god til at lægge mælk ned. Altså, hun giver en god mængde mælk. Så vokser de simpelthen hurtigere. Så hvis jeg sådan ser dem i forhold til Amys valpe, som de er jævnaldrende med, så er de her større, noget større, selvom de skal blive mindre som voksen. Til gengæld er de ikke så aktive endnu. Og det er jo nok sådan et naturinstinkt, at eftersom at der er mad nok der, hvor man er, så er der ingen grund til at fare ud i verden. Så de er sådan mentalt lidt langsommere, men fysisk lidt hurtigere. Altså prøv lige at høre, I kan ikke være det bekendt. De vil så gerne lige kigge på jer. Vågner I ikke lige lidt op? Nå, det må blive næste gang, at de er mere vågne.